I 52, der var hver anden traktor i Danmark en Ferguson. Prøv at tænke sig, vi var det land i verden, der fik flest traktorer i forhold til real indbyggertal. Og der er 1 million nulevende danskere, der er tilknyttet til en Ferguson. I Østjylland, stort set lige midt mellem Horsens og Juelsminde, ligger en lille perle af dansk kultur afgemt. Det privatejede Danmarks Ferguson Museum har gennem mange år opbygget en ekstraordinær stor samling af gamle traktorer. Der er 265 traktorer her på gården, som støtteforeningen og mig, vi har samlet over de sidste 20 år. Det er den største samling i verden, og det er utroligt spændende at gå op med i hverdagen, og der kommer kun glade mennesker og ser det. Men 2020 har indtil videre været et hårdt år for det privatejede museum. Corona har været hård ved os jo, så vi ikke har haft så mange besøgende, og det har ramt os rigtig hårdt økonomisk. Situationen betyder, at Henrik nu har måttet se sig nødsaget til at begynde at sælge ud af de gamle traktorer for at sikre overlevelsen af museet. Det er naturligvis en dårlig spiral at komme ind i, at være nødsaget til at sælge ud af netop det, som er selve museets grundlag. Det er jo legetøj. Det var ret fantastisk i 50'erne at få sådan en traktor, der kører sådan her. Så vand til at gå bag hesten, og så få det her. Udover at have selve museet, råder Ferguson-museet også over en af Danmarks smukkeste lader, som kan lejes til eksempelvis bryllupper, events med videre. Man ser nogle ting anderledes fra et traktorsæde, specielt hvis det er en Ferguson. Museet har netop fået tilladelse af Indsamlingsnævnet til at lave en indsamling, som kan hjælpe med at bevare denne kæmpe del af dansk kulturarv. Ønsker du at støtte, så modtager vi meget gerne din donation via MobilePay-nummeret her, eller følg linket i opslaget. Har du kaffe klar? Lad fatter gøre altid det rigtige.